Andreas Christensen er ikke med i Danmarks trup til venskabskampen mod Panama torsdag aften. Når Danmark torsdag kl. 20 spiller træningskamp mod Panama, er det uden Andreas Christensen på banen eller bænken. Chelsea-spilleren sidder nemlig over. Landstræner Åge Heide meldte allerede Danmarks startopstilling ud i går, og den opstilling er der ikke blevet ændret ved. Sådan starter Danmark mod Panama. Kasper Schmeichel, Henrik Dalsgaard, Simon Kjær, Mathias Sanka Jørgensen, Jens Stryer Larsen, William Kvist, Thomas Delaney, Christian Eriksen, Yusuf Poulsen, Nikolaj Jørgensen, Payne Sisto. Sådan starter Panama i aftenens opgør. Jaime Pinedo, Michael Murillo, Adolfo Machado, Fidel Escobar, Felipe Belloy, Eric Davis, Edgar Barcenas, Valentin Pimentel, Anibal Godoy, Alberto Quintro, Blas Perez, Stream Danmark, Panama P, Eurosport Play.